Det her er skærmbilledet, der kommer op, når jeg starter Logger Pro, når jeg har sat spektrofotometeret til USB-indgangen. Det første jeg skal gøre, det er at kalibrere spektrofotometeret. Det gør jeg ved at klikke herop på ikonet, og så trykke på billedet her, og så kalibrere. Så sætter jeg en kyvette med opløsningsmiddel. Her bruger jeg vand ned i spektrofotometeret, og så kan man, hvis det har stået lidt, så kan man springe opvarmning over, og så trykke på afslut kalibrering. Så løber den bølgelængderne igen, og når den er færdig med det, så trykker jeg på OK. Sådan. Så har jeg kalibreret spektrofotometeret. Så kan jeg lige teste en gang, hvis jeg trykker på opsamle. Så får jeg en helt flad linje der. Der er selvfølgelig ikke nogen absorbans af mit vand. Når jeg så skal måle absorbansen af en opløsning, så tager jeg og fylder den ned i en kyvette, sætter den i spektrofotometeret. Det ser for eksempel sådan her ud. Jeg kan trykke på auto heroppe, så ser det sådan der ud. Og så kan jeg trykke herop på undersøg. Hvis jeg klikker her, så kan jeg, mens den står og kører, simpelthen få aflæst her toppunktet der. Vi siger, det er cirka der. Og så står der simpelthen her, at ved en bølgelængde på 518,1 nanometer, står herovre, og så skifter den selvfølgelig, så har den en absorbans på 0,458. Det skriver jeg ned i på mit journalark, og så går jeg videre til den næste opløsning. Jeg har lavet en her, som er lidt mere koncentreret. Nu tog jeg den op af kyvetten. Den står bare og kører, og så tager jeg den anden opløsning, putter ned i kyvetten, putter ned i spektrofotometeret, og så kan I se, den absorberer noget mere. Den er mere koncentreret, så jeg går lige ind og autozoomer, og så finder jeg mit toppunkt og aflæser og skriver ned i min journal, og så har jeg de første 2 punkter på en standardkurve. Så sådan gør man det. Spektrofometeret skal bare stå og optage hele tiden, og så går man ind og aflæser. Tryk på undersøg heroppe i menubjælken.